YouTube, der vil jeg bare lige lave en simpel video, hvordan man laver en slime elevator. Bare den her. Der er nogen, som er i tvivl om deres måde. Det synes jeg ikke, man skal være, for man skal lige lave. Okay. Så vi starter med, at de laver det her. Det kan være ud af noteblocks, det kan være ud af et eller andet, som piston ikke kan trække med sig. Og nej, noget som slime block ikke kan trække med sig. Okay. Så laver, så sætter jeg et redstone spor, som går her. Så går det op på den her. Så går det op der. Og så kan jeg så vælge at sætte en slab over, det jeg har gjort. Og så kan I bare... Okay. Så skal I have en piston her. Med en slime her. Så I er sikre på, at de hopper. Hoppe, hoppe, hoppe. Så sætter I... hvad hedder det? Sætter I sådan her. Først, okay. Så sætter jeg på her en gang. Det er lige sådan her. Okay, så tager I den op her. Så sætter jeg bare lige her. Der. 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 Så skal jeg have en løsning pakket ud. Jeg troede, så jeg havde det. Det har jeg ikke. Okay. Se, I kan så vælge at slappe, så jeg er ikke god på at slappe, men det er cirka de her 9 ting, vi har brug for. Okay, så skal vi have... Okay, så nu, når jeg sætter den her, så skal jeg gøre den her. Så ja, den er, I kan så sætte delay på den her, sådan, hvordan I vil have den, så lige nu der er den her. Så jeg kan nå at bremse ned igen, og den lige op på den her. Så kan I så bare videre ved at være endbox, I vil vælge. Til selve elevatorrammen her, så foreslår jeg, at I bliver ved med en modblok eller et bred, I har brugt til rammen. Det kan også være furnace, et eller andet, som den ikke kan tage. Det ved jeg ikke lige, hvor jeg skal stå til at stille mig for mig. Okay. Så bare okay. Så kan I så, så det er sådan, ja. Nu gør det ikke sat så godt ud, det der, men der... Nej, okay, den skulle jeg så bruge den der. Så kan I så sætte lige den blok under den her blok, som er her. Så I ved, at når I trykker den her. I ser den bestemt lige, det gjorde den her. Helt op. Så lige nu. Jeg kan ikke høre den siger en lyd. Jeg håber, at det er. Nej, nej, det kan jeg ikke. Nå, men der siger en lyd. Ja. Jeg kan så sætte lidt under den for at påvirke den lyd. Jeg tror ikke, man kan bruge den her. Men det prøver at gøre sjov. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Så kan I bare herfra. Så kan I bare bygge resten af jeres overetage her. Så... Ja. Håber jeg ikke bruger den her sådan noget, til at sige sådan noget. Håber vi ses i næste episode, fordi at jeg skal nok lave noget mere af sådan noget redstone her. Jeg ved ikke noget om redstone, men jeg kan bare godt lide at lege med redstone, så... Hvis vi sådan lige sætter den på her. Eller sådan noget, så godt her. Okay, og så nogen vil også få effektiveret af den der lyd. Den der lemme lyd her, den der røde skal sætte, fordi at den bliver forvirret af sådan en lyd, så de sådan, tror, at det er den, så ja. Jeg vil sådan, på hvad I kan bruge den her lyd. Okay, jeg vil ikke gå så, så på hvad end de lægger lige har sat på. Nej, for det er
så kan I få det. Nu skal vi lige prøve at høre ham. Det her er det cirka det samme, jeg har bygget. Og så den her, den gør det hurtigere. Den der bouncer jeg ikke op igen. Sådan noget. Så det er det en lidt simplere version og lidt mindre redstone end det. Men så kan jeg smage. Nå, nu ved jeg det. Nå, det er sgu ikke. I samme højde, så jeg ved det. Det er også lige godt. Det er nok lige godt. Så tak til jer smage. Håber I kan bruge det her build til noget, og jeg skal nok komme tilbage med noget mere redstone, så hvis I har brug for det. Så tak til jer smage. Ses.